Uddannelsen består af faktisk 2 dele. Den ene del er den teoretiske del, hvor vi skulle finde en problemstilling fra dagligdagen, og så prøve at løse det og gøre det bedre. Og så var der produktdelen, hvor vi skulle simpelthen udvikle et produkt med den nye viden, vi har fået fra kursusforløbet. Og mit produkt, det blev sådan en videoproduktion, hvor jeg lavede en video af en af vores medarbejdere, som arbejder med talentudvikling herovre. Og der var sådan en kort introduktion af både talentforløbet, men også af den måde, hvordan vi arbejder her i Fredericia Kommune. Kommunen kan få sådan mere effektive medarbejdere, som kan løse opgaverne på en bedre måde, på en mere effektiv måde. Og borgerne får bedre betjening, og de kan med de nye midler, som er kommet med for eksempel via Facebook eller via video, de kan i hvert fald få en bedre oplevelse af kommunen som helhed.